Jeg er egentlig taget ned i vores skov, sådan en lille hyggemorgen her. Tidligere morgen, nej, tidligere kl. 8 om morgenen, ikke? Jeg har taget et par hunde med. Jeg har faktisk taget fire hunde med, de to andre, de... Det er Ishi og den sorte der, og Magnifique her. Og Smilla er et eller andet sted sammen med Windy også. De ved faktisk ikke engang, om vi går her ned i hullet, altså de to andre. Og så er der bare lidt hygge. Jeg skal her senere dag, der skal ind og have stråling. Anden dag, ud af 33, så det er jeg kommet i gang med. Men det fungerer meget godt. Det tager et øjeblik. Det tager kun 6-7 minutter, så er det færdigt. Altså selve strålingen, ikke? Det tager 5 minutter, og få mig lagt til rette. Altså, jeg skal ikke sådan helt specielt, ikke? Og så tager det 1,5 minutter at stråle, så er det overstået. Så er det hjem igen, du. Men det er hver dag i mandag til fredag 33 gange, ikke? Så 14. august, så er det slut. Så der er jo 1,5 måneder til. Men det er jo fint, jeg lige startede, det er godt nok. Jeg skal have nummer 2 dage. Men der skal jeg først være kl. 11, så det er jo om lang tid, kan man sige. Så det er jo fedt lige at lave det her med at kunne tage sådan en morgentur med nummer 4 hunde. Ej, kommer Magnifique helt i hovedet. Helt lige lige. Prøv at se her. Nu prøver jeg altså lige at vente om og se, hvordan det ser ud. Så der med... Nej, det kunne man ikke. Med polerne op på... Med polerne op på mig og... I græstrå i flamen, ikke? Så drikker jeg... Så drikker jeg det her. Det er sådan noget protein. For at få en hel masse på dage, ikke? Nu vil jeg se her. Nu går jeg egentlig bare opad. Altså op ad den her skråning. Det er sådan en... Jeg selv lavede den der, ikke? Der er de to hunde dernede. Ham den store Ishi der, han har ikke engang set det i går. Og det ser Magnifique højst sandsynligt, men jeg kalder ikke på dem. Fordi de ved godt, når jeg er ude af syn, jamen, så må de lige, hey, hvor bliver han af, og så må de finde mig, ikke? Så nu går jeg bare op igen. Det her krater her. Så meget hyggeligt morgentur. Kom her, når det er blevet lidt køligt her, men solen skinner stadig. Så det er jo også dejligt. Prøv at se om drengene de gider at komme med jo. Kan se, så sætter jeg mig lige her i krydset. Der er sådan forskellige veje her, man kan gå, ikke? Jeg kan sidde her og vente. Kom den ind. Godt mand, så. Ja, så dreng. Det var der skal. Skal vi ikke lige have Ishi med os? Skal vi se, om han kommer? Eller skal vi bare begynde at gå hjem af? Skal vi bare se. Det der med, at man lige vil altid kalder på sin hund, ikke? Så dør indkaldene. Altså fordi, man kalder og kalder og kalder og kalder, og det ikke rigtig har nogen stor værdi for hunden. Jamen, så giver det ikke noget. Og jeg kalder egentlig kun, hvis det er, at det er nødvendigt, og hvis jeg mener det. Altså, du ved sådan, så skal du altså også komme, ikke? Men de ved også godt, når jeg er væk. Så skal jeg bare se, hvad der sker, når jeg går. Jeg kalder ikke på ham. Jeg tager bare mands, og så går vi hjem med. Kom, skat. Kom, dreng. Så skal jeg bare se, nu går vi en lille tur hjemme af. Så får vi se, hvor lang tid der går. Før Ishi finder ud af, god. Jeg er hernede rigen. Ja, det er du skal. Og så kommer han. Kommer han lunden af hjemme. Som der. Kan I se. Så kommer han bare rende der, ikke? Så nogle gange, så skal vi jo egentlig bare lade hundene være og se, hvad gør deres adfærd? Hvad er det egentlig, de gør? I stedet for, at vi altid holder dem i... Nu siger jeg kort snor. Det er også super nemt for mig at sige nu her, fordi det er vores egen skov og alt det her, ikke? Så jeg kan jo bare gå med dem løs. Men man kan jo også gå med dem med de her lange snore, ikke? Altså de her 10-15 meter, som bare kan glide rundt i landskabet. Fordi der giver altså også kun en slags frihed, ikke? Så det ved jeg godt, hvad. De skal bare tilbage igen. Drengene der. Men det giver dem bare den der frihed også. Hvor de ligesom,
jamen, hunden ville jo ikke gøre os noget forkert, eller ondt, eller dumt, eller tage røven på os og alt det her. Prøv. Det er ikke sådan, hunden er. Vi skal give dem noget plads til at være hund, og til at være det individ, de nu engang er. Det er se. Mansa, han skulle lige have en duft her, ikke? Altså bagved. Så. Men han kommer jo. Og det er det her med, at de tjekker ind. Nu kan jeg sige, nu prøver jeg at stoppe her. Og jeg skal zoome jeg ind på ham her. Det er noget, for ellers kan jeg ikke sige. Han står nu og venter på mig. Ligesom, okay. Han tjekker ind dernede. Det er hans måde at tjekke ind på. Det er ikke at komme hen til mig altid. Det er at sige, okay, hvor skal vi hen? Vi har en skillevej nu. Skal jeg lige ud? Skal vi der, eller skal vi bare ind? Og det er måske svært at finde. Hvordan bliver det af? Og fordi vi bare står der, så siger han, så tager han valget selv, og siger, så går jeg ind. Altså, så nu gik han ind i det. Så det er det. Og Mansa her står stadigvæk. Her. Kom, dreng. Så kommer han her, ikke? Det er bare sådan en morgentur ned i skoven, lige at være der og alt det her. Det var rigtig fedt. Og lurer mig, fordi at Smilla og Windy, de kunne ikke finde os nede i skoven. Så går de bare hjem igen. Det er det, vores hunde gør. Så går de bare hjem igen. De bliver ikke væk. Så det er meget cool. Nu står kongen derinde og venter inde i døren der, kan jeg se, ikke? Så det er det. Hesten er ikke kommet ud endnu. Det er Bettina i gang med. Og ordne derinde og gøre en hel masse og give dem noget mad og inden de skal ud. Så det er bare sådan en lille hygge morgen, ikke? Og så skal jeg... Er du blevet en gammel hund? Så gammel er du sgu da heller ikke, skat. Ja. Så er der mere. Nå, det var bare en hygge morgen fra mig af. Inden jeg skal... Jeg skal være derinde på hospitalet kl. 11. Så god dag til jer andre. Vi ses derude.